Hej og velkommen til endnu en hyggelig video her på Hyggen HD. Den her video kommer til at handle om noget, jeg har gået og tænkt på, om jeg ikke skulle starte op igen. Det hedder Spørg Hyggen. Og der kan du selvfølgelig bare spørge løs af det, du vil. Og så vil jeg selvfølgelig tage de spørgsmål, jeg selvfølgelig vil lægge ansigt til. Så der kommer så løbende videoer, som jeg så mærker spørgjørnet, og så efterfulgte det spørgsmål. Er det selvfølgelig et længere spørgsmål, så kort der spørgsmål ned, og så kommer der selvfølgelig link i beskrivelsen til den kanal, som har stillet spørgsmål, hvis der er vel at mærke af videoer, fordi jeg giver jo ikke link til en tom kanal, fordi så er det kun kanalnavn, der bliver vist. Så det skal du bare have lov til at spørge løs, hvis du har lyst. Og så tager jeg jo de spørgsmål op, som jeg så selv vil lægge ansigt til, da jeg synes jo, det kan jo godt blive for pjattet. Så hvis man ikke har noget rigtigt at spørge om, så er det nok bedst at lade være, for jeg gider ikke rigtig svar på det. Så jeg vil sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med og på gensyn i næste video. Hej!